mennesker og musik. Mennesker og musik? Ja, vi har nogle spørgsmål her, hvis jeg må få lov at stille dem. Ja, det må du gerne. Okay, det første spørgsmål er, hvordan påvirker musik mennesker? Jamen, det kommer jo an på, hvad for en type musik det er, kan man sige. Altså, det vil sige, det påvirker mennesker. Der er jo bare rent til det. Ja. Okay, næste spørgsmål. Kan det være, at en kan koncentrere sig af universelt musik? At en kan koncentrere sig universelt? Ja, hvorfor? Eller hvordan kan det være, at man koncentrerer sig? Universelt? Hvad mener du universelt? Altså sådan meditationsmusik. Nå, okay. Altså, jeg vil sige, at det er jo klart, at rolemusik, det giver noget ro, ikke? Jo. Det påvirker. Og hvis man har larmende musik, så sker der mere andet i kroppen, hvis man kan sige det sådan. Så man kan godt sige, at det påvirker. Det limbiske system taler man også om. Ja. Nå, næste spørgsmål. Hvorfor er det, at hjernebølger har samme sindsstemning som for eksempel Mozart? Hvorfor at hvad siger du en gang til? Hjernebølger har samme? Ja, samme sindsstemning som Mozart. Hvorfor? Man kan sige, ja, det er nogle store spørgsmål, når man hører mig interessant. Man kan sige, vi modtager jo bølger, og når Mozart så spiller, så går det på en måde, så strømmer de bølger, for de på en måde også befinder sig i mennesket, eller er i mennesket. Så det er derfor, musik påvirker os. Så er det som om, vi springer ind på den bølge, kan man godt sige. På en måde er vi jo energi inde i os, ikke? Jo. Altså form af energibølger, ikke? Jo. Okay, næste spørgsmål. Hvorfor er det ikke alt musik, hjernen arbejder godt med? Vel, altså larm er mennesker ikke specielt begejstret for, så kan man sige, hvorfor er vi ikke det? Det er jo et stort spørgsmål, men det påvirker os i form af stress, altså man kan sige aktivere stresshormoner og så videre, hvis det er larmende musik, ikke? Også sidder i gang måske, man kan sige sortere tanker også i form af tekst eventuelt, hvis musikken har en eller anden sort tekst, ikke? Så bliver vi ligesom påvirket af det, fordi mennesker bliver påvirket af hinanden. Det er jo også lidt som du bliver påvirket af, at nogen er venlige over for dig, og nogen er aggressive over for dig. Så vil du jo også mærke det inde i dig. Ja. Så på den måde virker musik jo også har på en eller anden måde lidt måske en forstærket effekt i visse sammenhæng. Altså, det bliver meget emotionelt mange gange påvirket af musik. Det kender du sikkert selv, hvis du har kæreste, sorg, eller er forelsket i nogen, eller og man hører en sang, som ligesom handler om, så forstærker det følelserne, ikke? Jo. Næste spørgsmål. Kan hjernen godt mærke musik fra kroppen? Mærke musik fra kroppen? Det er jo et spørgsmål, om høren eller ikke kommer først. Det går ind i ørerne. Altså kroppen og hovedet hænger jo på en måde også sammen. Så det kan være lidt svært at svare på. Det kan jeg faktisk ikke umiddelbart svare på. Altså... Ja. Tænker du på, hvor det liksom opstår først, eller om det er fordi hjernen reagerer først, eller om det er kroppen, der reagerer først? Er det det, du tænker på? Ja, noget i den retning. Så du ved ikke helt, hvad du tænker på? Nej, det er fint. Som sagt, om høren eller ikke kommer først, det kan være lidt svært at sige, men det er jo klart, at først må jo musikken ramme ørerne, men man kan sige, at de døve kan jo godt høre musik også i form af bas, og altså fordi der på en måde er noget liv i musikken, den var jo også sådan rent bølgemæssigt også, ikke? Ja. Hvor man bevægelse, kan man faktisk sige. Den rammer jo også kroppen, derfor kan døve også stands. Ja. Musik for eksempel, ikke? Jo, næste spørgsmål. Hvorfor reagerer hjernen på musik? Hvorfor den gør det? Det kan vi ikke helt svare på andet, end at vi består på en måde af de her forskellige bølger, og det liksom rammer ind i vores sprog, hvis man skal sige det sådan, ikke talesprog, men i menneskets sprog, hvis man forstår, at de bølger på en måde også er en form for sprog i vores krop, ikke? Jo. Og så det sidste spørgsmål. Kan musik forberede læring, trivsel og ansvar?
Ja. Altså, det kan absolut påvirke mennesker rigtig meget på en god måde. Men det er jo vigtigt at vælge det rigtige musik. Ja. Der ligesom forstærker de positive resonanser, kan man sige, de positive følelser og energier, vi modtager, ikke? Jo. Det er som venlighed virker venligt, og aggressivitet ofte fordrer aggressivitet, ikke? Jo. På den måde sammenlignet. Ja. Nå, men du skal